Hej, jeg vil gerne vise jer lidt om IMDb, International Movie Database. Den er lige ved at starte op. Loader. Allow access, selvfølgelig. Og så kan du sådan set se nyheder, DVD-film, Blu-ray, alt sådan noget der. Today og Top News, menu. Og så søg på en film, hvis du har noget, du ikke lige ved omkring en film. Og det er sådan set det samme, som det gør inde på. Hvis du har, hvad nu det hedder, den rigtige IMDb.